Okay. Hej alle sammen, og i dag der skal vi vise jer, hvordan man laver usynlig skrift. Vi starter med at tage noget citron. I dag skal vi lave, hvad vil du helst? Vi bruger lige ture, og Olli bruger noget andet. I dag skal vi lave, hvad vil du helst? På papiret. I dag skal vi lave, hvad vil du helst? Og jeg bruger en vatpind. Prøv at se. Og så... I dag. Og så er det og så ja. Den Du skal ikke tænde. Vi bruger bare citron. Man skal bruge citron og skrive med. Og så, når man skal have det frem, så nu kan man ikke se det så godt, vel? Man kan ikke se det, vel? Nu og har så, jeg skrevet det. Så nu skal man holde det hen over så tænder man et lys. Nu har jeg et lys. Vi bruger et 4-faders lys, fordi det er ikke lige så kraftigt, fordi at så er der ikke lige så stor sandsynlighed for, at der går ild i det. Men hvis der går ild i det, så bruger vi bare skålen der. Eller så... Og man skal helst gøre det, imens man har en voksen her. Yes. Det sker hele tiden. Det er ikke sket for mig. Det går virkelig dårligt. Hvad, du skal jo ikke puste det. Nej, ned i skålen. Undskyld. Der er stadig nok. Jeg har stadig noget, jeg kan gøre det. Det går i. Kan man se det? Hvorfor brænder du ikke det? Gå og se Sebastian, der er det. Kan du se? Hvorfor tager du den med? Nu bliver bilen. Okay, når de bliver brændt. Den nåede lige præcis ikke at gå ind i. Men du skal jo huske at fjerne den, når det begynder på brændt. Ej, der kommer en lille revne. Det her er vigtigt. Husk at like og subscribe. Ja, husk at like og subscribe. Oh my goodness! Hvis I vil se flere forsøg og sådan noget andet, så skal I huske at like og subscribe. Jeg har klaret den denne her gang. Det er nok bedre end sådan. Nej, det er det så ikke. Skal du ikke bruge med den Nej, grønne? men stadigvæk, jeg klarede den. Den grønne. Så nu kan vi prøve at skrive lidt mere. Kan vi lige låne lidt af din? Ja, hvorfor tager du ikke en anden? Hvad fanden laver han? Ej, så lavede jeg noget forkert. Hvorfor tager du den ikke op, og så... Ej, nu spilder du stearin over det hele. Der går en... Så, Og sgu dumt, der var et lille hul. Fuck. Kan du give noget til Oliver? Jo. Nødder skal også ned i skålen. Hvad så for jeg her? Så har vi lige lavet en meget hurtig og fin tegning. Så skal det bare slukkes. Der er lidt med... Hvor meget? Au. Stearin. Lækkert. Papir. Fordi jeg er meget god til det her. Der var bare et lille hul. Ikke noget specielt. Endnu et lille hul. Vi prøver det et andet sted, hvor der har været.
Så kan jeg ikke lige bruge den her lighter mere. Så jeg skal lige finde en anden lighter, og vi ser. Så skal vi have mere. Så fandt vi en lighter. Det er mindre, vi stopper der. Så. Ja, der er sådan set ikke sket noget. Den skulle derhen. Den her krydser boldespil bliver meget godt. Det der skulle jeg heller ikke. Så brænder vi den. Ja, den er også heldigvis ikke god. Det var heldigt. Fuck. Godt, Oliver. Og Jeg lige tror, der det er det, vi slukkede. bruger den her til. Ryster du ned i, så der er plads til Og noget lige- mere. og lige- Fuck! Jeg kan ikke få i det andet papir i hvert fald. Kurt, hjælp os. Og I skal have noget mere vand i den skål nu. Det virker okay. Det synes jeg ikke. Jamen mor, der er stadigvæk mega meget vand i. Jeg tror, vi stopper nu. Jeg var næsten færdig. Nej, det var jeg ikke. Jeg er jo lige godt. Og det var alt for det den her gang. Nej. Husk at like og subscribe. Husk at like og subscribe. Og klokken ding dong ding dong.